Her bliver en supermarkedskunde lokket til at tjene sorte penge, og den, der lokker, er som endt ingen ringere end skattevæsenet. Lørdagens nyheder, god aften. Der er sket et markant skred i danskernes holdning til sort arbejde. Skatteministeriet har lavet en opgørelse, som endnu ikke er offentliggjort. Den viser, at befolkningen i langt højere grad end tidligere vender tommelfingeren nedad, når det gælder dette særlige skattesnyderi. Blandt hele befolkningen er accepten af sort arbejde på 10 år faldet med 40%. Holdningsændringen er endnu mere udtalt blandt de unge. Her er der sket et fald på 47%. Alligevel har Skatteministeriet iværksat en drillekampagne for at få tallene endnu længere ned. Der er meget forskelligt, der lokker på supermarkedernes opslagstavler. Og måske er du en af de mange, der i denne uge har ringet til en, der kalder sig Peter K. i håbet om at tjene hurtige og sorte kroner. Opslaget hænger i flere hundrede supermarkeder i København, Aarhus og Odense. Med en opfordring om at ringe, hvis man vil tjene 150 kroner i timen sort. Men de sorte penge findes ikke. Det gør derimod den sorte samvittighed hos den, der ringer til Peter K. Han er nemlig en telefonsvarer hos Skatteministeriet. Nå, du har set vores jobtilbud, ja. God hyre, ikke? 150 i timen, sort. Men det fortæller vi ikke til nogen, vel? Vi har jo sammen med et reklamebureau kigget på, hvordan kunne vi komme ud og møde de unge mennesker. Og så synes de, at det var en meget god idé at starte med sådan en guerillakampagne, hvor vi fik folk til at ringe til det her nummer. Sådan en lidt sjov gimmick. Og det har virket? Ja, altså jeg har lige tjekket nu her. Ved 12-tiden, der havde godt 2.000 mennesker ringet til telefonnummeret, så det synes jeg, det er ret mange. På en solrig forårslørdag er det svært overhovedet at tænke på arbejde, hvidt eller sort. Men en helt ny undersøgelse, der knap er lavet færdig endnu i Skatteministeriet, viser, at danskernes accept af sort arbejde er på vej ned. Tallene viser, at især de unge afviser sort arbejde. På en skala fra 1 til 10 er 1 den totale afvisning af sort arbejde. Holdningen hos de unge mellem 18 og 29 år er fra 1997 til 2005 faldet fra 2,7 til 2,3. Og i det seneste år er den faldet helt ned til 1,9. Det ser ud som om, at der faktisk er ved at ske et lille skred i retning af, at folk de ikke vil acceptere det. Så det håber vi, at det kan vi være med til at flytte i den rigtige retning. På Handelshøjskolen i København er der dog langt fra at tale om en total afvisning af sort arbejde. Ja, i princippet der vil man selvfølgelig overveje det lidt, ikke? Men altså, hvis man står i situationen, så er der i hvert fald, jeg vil acceptere. Det afhænger meget af situationen, fordi hvis ens dagligdag den ligesom bliver bygget op omkring at tjene sorte penge, jamen så rammer det jo samfundet meget kraftigt. Men hvis en veninde i stedet for spørger mig, om jeg måske en enkelt aften vil ud og være tjener, og så lige tjene 1.000 kroner, jamen så vil jeg nok godt kunne overtales. Den fiktive Peter K., som har sat opslaget op i supermarkederne, han får besøg af skattevæsenet midt i telefonsamtalen, hvad de selv kan høre, hvis de ringer til nummeret, hvis de da tør.